Krandiagrammet til bjærgningsvognen består af to elementer. Det ene er den her tegning, hvor vi kan se de forskellige gradinddelinger og maksimale belastninger for kranen med støttebladet hævet og undervognen låst. 230 grader svarer til klokken 10, 130 grader svarer til klokken 2, 50 grader svarer til klokken 5, og de minus 23 grader, de svarer til en 7-8 stykker, og så har vi 5 grader, som er transportpositionen. Den anden del af krandiagrammet er det her, hvor vi kan se maksimal belastning for kranen krøjet i position fra 230 grader til 130 grader, altså fra klokken 10 til klokken 2. Hvis vi har en elevation i det område på, lad os sige, 25 grader, så vil vi have et udlæg på 5.223 mm eller 5,2 meter, og kranen må løfte 14,42 tons. Udover siden, altså fra 130 til 50 grader, klokken 2 til klokken 5, vi har kranen i en krøjeposition. Den er vigtig her, alt afhængig af hvor meget vi ønsker at løfte. Og så har vi selvfølgelig også elevationen i grader. Hvis vi har en krøjeposition på 90 grader, altså direkte ud over siden, og en elevation på 45 grader, så kan vi se, at vi må løfte 10,2 tons. Hvis vi går længere ned i diagrammet, så har vi simpelthen fra klokken 5 og så over til de her klokken 7-8 stykker over transportstillingen. Og igen svarer det til diagrammet, som hvis vi løfter ud over fronten. Vi har altså en kran elevation i grader, og vi kan jo bare sige, at vi har en elevation på 45 grader, så har vi et udlæg på 4.045 mm eller lige omkring 4 meter. Og vi kan løfte 13,31 tons.